Jamen Elisabeth, tillykke med verdensrekorden i dag, og tillykke med de to europarekorder i går. Hvordan var det at svømme i dag? Det var, jeg havde planlagt, at det skulle være med tre baner, stille og ikke stille og roligt. God fart på, og så den sidste skulle bare have alt, hvad rammer og tøjler kunne holde. Og det var altså godt nok. Det kunne jeg se, det var jo en 5 sekunders forbedring. Ja. Det her, det er jo første step på vej mod EM i Slovenien her om et par måneder. Ja. Hvad skal du, hvordan forventer du, at resultaterne bliver dernede? Ja, det skulle jeg blive lidt smule bedre. Fordi det, hvad er dine egne forventninger til rekorder i Slovenien? Jeg vil godt have en bedre rekord i 800 ja. Og i 200. Ja. Og så håber jeg også på at få verdensrekorder i 50 og 100.